Kollemorten er en landsby midt på den jyske højderyg. Den ligger 17 km syd for Nørrehoved, 19 km nord for Nørrelide. Overnatningen foregår i campinghytter, og er ikke som de fleste andre herberger. Her kommer alle slags campinggæster, og det er derfor en god idé at bestille plads i forvejen. Men herbergsgæsterne overnatter her på samme vilkår som de andre steder. Man deles som en hytte, prisen er den samme osv. Turen hertil fører gennem nogle af de mest spændende landskaber i Danmark. Er man nord for Kollemorten, ser man Gudenåens udspring. Nyd stilheden og det pludrende vand der. Det smager bedre end alle andre steder. Få 100 meter derfra er Skjernås udspring. Det er en sø i en lille samling træer. Og det er svært at forestille sig, at de to åer bliver til floder, der løber ud i hver sit hav, mange hundrede kilometer fra hinanden. Øster Nykirke ligger højt og frit, og herfra har man en fantastisk udsigt over højderyggen, der strækker sig kilometervis til begge sider. Syd for Kollemorten kommer man ind i Jelling-området, som er præget af en årtusind gammel historie, kongesæde, vikingborg osv. Kollemorten er et besøg værd, og det ligger i en meget bekvem afstand til de andre herberger.